Hallo, mit navn er Kasper, og i dag skal vi lære at jonglere med 2 bolde. Godt. Først tager du den ene bold, bum, og så går det sådan her. Og når du er helt styr på det, så kan du begynde med at kaste over til den anden hånd. Og så skifter du her, bum. Og hvis det sker, slut. Ærgerligt. Godt. Og så gør du bare sådan her, bum, bum, bum. Okay. Det er to bolde. Du tager den ene bold her, og så står du sådan her ligesom et stempel. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Godt. Så kan du begynde. Så kaster du den op i luften. Ikke? Og så griber du den. Og så laver du ligesom sådan et kryds. Så du laver sådan her, og så oven. Det er sådan her. Bum. Og så kan du jonglere med 2 bolde. Sådan sværere er det ikke. Og forresten, hvis du ikke kan finde ud af det, så kan du ringe 51 90 06 73, så kommer jeg selvfølgelig ud og hjælper dig. Hej!